Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag spiller vi altså lige hurtigt Roblox. Jeg ved ikke, om I kan se det. Vi spiller Brookhaven, og det er aften lige nu, så derfor er skærmen lidt mørk. Okay, jeg bor i hus nummer 24. Jeg har allerede sådan kommet ind i spillet, og det er Brookhaven, det originale. Og altså, ja, grunden til at jeg har det her nede, det er en bombe, sådan en, man stjæler penge. Sådan en, man kommer ind i huset med, hvis man vil stjæle penge. Det har jeg nemlig tænkt, hvad vi skal gøre i dag. Og så har jeg også nogle monies, fordi jeg lige har stjælet nogle penge. Så man kunne se, at jeg var faktisk god til det. Og det er det her hus, jeg står ved, nu jeg har stjælet penge fra. Hej, kan I stadig godt lide mig? Mig som stjæler penge fra jeres hus. Altså. Men hvis der er nogen, der kommer hen til mit hus og prøver at komme ind, så banner jeg dem altså. Bare lige så I forberedt. Men vi prøver lige hurtigt at gøre sådan her. Hende her hus skal vi sikkert stjæle fra. Det er min nabo. Jeg tror ikke, hun er hjemme. Så stikker vi af. Jeg tror ikke, der er nogen hjemme i det her. Nu kommer ejeren sgu hjem. Nu skal jeg bande dem, men det gør ejeren faktisk. Ja, det var ejeren, og nu bandede hun mig. Bander også lige hurtigt hende. Sådan. Jeg ved ikke, om jeg er helt sikker på, at jeg bander hende. Men nu prøver vi i hvert fald bare lige hurtigt at tjekke, om der er nogen hus ledige. Eller taget. Det er det samme hus, som jeg bor i, det der. Nej, bliv lige her, dig der. Du lige tryk på dig. Nå. Nu vil jeg bare lige hurtigt håbe, at det ikke var sådan ejeren af huset. Kom nu. Godt, at det ikke var ejeren. Nu kommer politiet også og prøver at stoppe mig. Og nu prøver hende der at skyde mig. Ej, klubben er lige blevet åbnet. Ja, vi må håbe, at det her det er nok. Så. Pisse os. Der er allerede nogen, der har stjålet det, kan vi se deroppe. Eller pengene fra det nærmest. Nej, pyha. Godt, man bare kan gå igennem det. Så. Den der, så har vi faktisk gjort det. Halløj alle sammen. Man kan se mig inde i skærm. Min skærm, fordi der er sådan noget tysk. Det er fordi, der kommer sådan en stråler herfra. Nu prøver vi bare lige hurtigt at spille lidt videre. Jeg tænker, at vi går ned i klubben nu. Så den vil vist nok åbne i en time mere, så men det gider vi ikke. Ja, bare lige. Nu fatter de der ikke, at jeg står om i deres have. Så. Det her hus kan vi altså godt stjæle fra. Der ved jeg nemlig, hvor pengeskabet er. Er der gået ild i det, eller hvad fanden? Skal der her? Det der er ejeren. Nej, det gider jeg ikke. Hey, what the heck? Jeg håber ikke, det der er ejeren. Hvis det der er ejeren, ikke, så går jeg amok. Det var ejeren. One fast for you, mother, fast for you, father. Teleport. Sådan. Jeg nåede seriøst lige at teleporte mig.
inden ejeren bandede mig. One fast for you motor, fast for you photo. La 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 la. Nu står vi bare lige hurtigt inde i mit hus. Det her hus, det ved jeg, hvor er pengeskabet er henne. Ej, hun er mor hende der. Nu ændrer vi bare lige hurtigt mit skin til baby. Hvor har jeg mit baby? Nej, pis. Jeg tror hende der, hun vil bande mig. Da. Jeg kan bare lige hurtigt gøre noget andet. Clipper Kevin. Ja. Okay, sådan. Hvis hun bander mig nu, ikke? Så bliver jeg sur. Yes. Hvis hun bander mig, mens jeg er inde i huset, så bliver jeg sur. I'm sleeping. Nu bander hun mig. Hvorfor bander hun mig? Hun er ikke sød. Ja, nu er klubben også lukket. Jeg er virkelig en voldelig baby lige nu. One fast for you motor, fast for you photo. Okay, nu tror jeg, det vil være tid. Okay, nu skynder vi os. Så, den der. Så kan vi vist godt gøre os høj igen. Gør mig høj igen. Så nu skal vi bare lige tjekke, at min skærm ikke går ud her. La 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 la. Okay. Nu prøver vi bare lige hurtigt at finde et andet spil. Så derfor to sek. Nu er jeg jo den her side hele tiden. Nå, jeg prøver lige hurtigt at finde et andet spil. Okay, godt så. Nu leder jeg efter et andet spil i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad vi skal spille her. Skal vi prøve spille? Måske skal vi prøve at spille det her. Det ser sjovt ud. Ja, prøver vi at spille. Så er vi inde. Ej, vi begynder allerede rundt. I McDonald's. One fast for you motor, fast for you motor. Okay, en klokke, dem så vi lige der, men nej, pis, jeg nåede det ikke. Jeg prøver bare lige hurtigt at sige ja til den her. Nej, det skete fandme ikke noget. Hvad med den her? Den kan vi væk. Godt så. Her var der nogle forskellige skins. Den var det. Der er kun et pigeskin. Men vi vil gerne lige hurtigt have et flot ansigt.
Så. Nu er vi rigtig flotte. Ej, ham der, han blev den første vinder. Jeg havde ham. Nu fordi jeg ikke måtte vinde. La. Big. Nu følger jeg bare alle de andre. Minecraft logoet. Piller os. Og jeg nåede det. Ej, hvor vildt. Hvad? Det kan seriøst ikke være rigtigt. Ja, jeg gjorde det på 3. Jeg har altså prøvet det længere før. Nå, men det tænker jeg var det for i dag. Nu ved jeg ikke, om I kan se mig. Men husk at like og subscribe. Og ja, bare lige noget altid. Skriv ned i kommentarerne, om I vil have flere spillevideoer med mig. Og så ja, vi ses vi bare for den her gang. Altså, bare lige til info. Jeg downloadede, altså ligger en video ud sådan forskellige dage, sådan jeg ved ikke hvornår endnu. Så vi ses.